Det vi skal lave i dag, det er en gastroskopi. Det er en kikkertundersøgelse af den øvre del af mave-tarmkanalen ned til cirka midt i 12-fingertarmen. Det foretager man ved hjælp af en bøjelig kikkert, et gastroskop. Man kommer til en gastroskopi, hvis man har symptomer fra øvre mave-tarmkanal. Altså, det kan være smerter, det kan være synkebesvær, det kan være tilbageløb af syre gennem længere tid, som gør, at man ønsker at kigge efter årsagen til symptomerne. Så det kan være alt fra irritation af spiserørslimhinden, mavesår og selvfølgelig også kræftsygdom. Hvordan går det med dig, Johannes? Det går godt. Det går godt? Altså, jeg har gået i et stykke tid og har ondt her, ikke? Og ned i mavesækken. Og jeg kunne så kunne jeg så få, jeg kunne synke. Det var sådan det, som det blev sættende heroppe. Hvad med at synke og spise og drikke? Har du... Det går... Det er kræft. Det sagde han. Michael der. Så, jamen altså, det skulle jo så fjernes jo. Eller stoppes, hvis det kunne. Og det tror jeg, det lykkes ret godt indtil nu i hvert fald. Vi har jo behandlet dernede i spiserøret med de her overfladiske celleforandringer. Ja. Så det vi skal, det er, at vi skal kigge efter, at den her afbrænding har virket. Ja. Så jeg skal ned og se, hvordan det ser ud dernede, og jeg tager nogle vævsprøver dernede fra. Den type undersøgelse, vi skal lave i dag, det er så en kontrolundersøgelse af en tidligere foretaget behandling hos en patient, som har haft en overfladisk kræftknude i sit spiserør, som vi har fjernet ved en lokal behandling ved hjælp af en avanceret kikkertundersøgelse tidligere. Johannes, du får det her bedøvende spray i munden. Det smager ikke ret godt. Sidste gang jeg var ude for 3 måneder siden, der blev jeg brændt og alt det der, ikke? Og nu vil han så se, hvor meget det er sket dernede, om det er stoppet, eller hvordan det ser ud dernede. Det gør vi ved hjælp af kikkertundersøgelsen, og vi supplerer med nogle vævsprøver nede for området, for vi vil gerne være sikre på, at der ikke er flere celleforandringer tilbage i området, og selvfølgelig også udelukke, at der er kræftsygdom tilbage. Johannes, nu snakker vi stille og roligt. Du trækker vejret rigtig godt igennem en gang. Den er lige lidt ubehageligt anden bag ved tungen. De fleste er meget bekymrede for, inden de skal til undersøgelse. Og det er klart, at man er bekymret, fordi man har symptomer, som gør, at man er nervøs for, at man kunne være syg, og måske endda alvorligt syg. Og så skal man ind og lave en undersøgelse, hvor man skal føre den kikkert ned i mavesækken. Det, der er mest ubehageligt, det er, når man skal forbi svælgerefleksen, og så typisk, når man skal passere ud igennem mavemunden. Okay, der er godt igennem igen. Vi er fint forbi. Det er flot. Så stiller jeg mig lige ned i mavesækken en gang her, Johannes. Så får jeg lige lov at få været her, så fortsætter undersøgelsen lige om lidt. Sådan. Jeg er ikke nervøs, og jeg er ikke noget. Altså det skal bare foretages sådan noget, og sådan er jeg indrettet, altså. Sådan, så er vi på plads nede i 12-fingertarmen. Vi gør jo meget ud af at informere vores patienter om, hvad der skal foregå for at mindske utrygheden hos patienterne. Og det gør vi selvfølgelig ved, at man informerer om, hvad der skal foregå ved selve undersøgelsen, og det gør min sygeplejerske, de fortæller inden, hvad der skal foregå, og efterfølgende har jeg mulighed for at tale med patienten også. Undervejs så sidder sygeplejersken ved patientens ansigt og har fysisk fat i patienterne og kan tale dem til ro undervejs og guide dem igennem undersøgelsen. Og det gør, at den samlede oplevelse forhåbentlig bliver bedre for patienten, og at de også lettere kan holde til undersøgelsen. Det er godt lige nok. Og luften presser lidt måske. Der bliver man kun lige bedøvet her i svælget, og så får man den der maske, eller den der åbne munden, ikke? Og så står han ved siden af, og så står skærmen ved siden af det, og så jager han det hele ned, og trækker lidt frem og tilbage, og klipper lidt her, og det kan man mærke. Nu tager vi lige det vævsprøve, vi snakkede om, så er det lige straks over. Det gode ved en kikkertundersøgelse, det er, at man kan efterse slimhinden, og det, der er det helt vigtige, det er, at man har mulighed for at tage vævsprøver. Det vil sige, at man har mulighed for at få taget prøver fra et eventuelt mavesår, eller noget, man eventuelt kan være bekymret for, altså eventuelt
forstadier eller et decideret kræftsygdom. Og så kan man så tage en prøve og sende til undersøgelse og få bekræftet under mikroskop, om der er tale om kræftsygdom, forstadier eller tale om regelret mavesår. Det er ikke noget, du mærker, vel, Johannes? Nej. Man kan ikke opdage en kræftknude i spiseåret, mavesæk eller i 12-fingertarmen, uden man får foretaget en kikkertundersøgelse. Så kikkertundersøgelsen skal til for at udrede, hvorfor patienterne har de symptomer, der bringer dem til læge. Og i sidste ende er det vævsprøven, som bekræfter eller afkræfter, om man for eksempel har en kræftknude eller ej. Se, Johannes, lige om et øjeblik, så er det helt overstået. Kommer kigger den op igen. Så er det Hvis slut, der er noget Johannes. mundvand, så skal du bare lade det. Super. Det er en hurtig undersøgelse at lave, og forbundet med begrænset ubehag, og det er en god undersøgelse til at få afklaret de symptomer, man har, som kunne være relateret til øvre mavetarmkanal. Og herunder selvfølgelig også ved vævsprøvetagning at få bekræftet eller afkræftet, om man kunne være alvorligt syg. Jeg kommer ud og snakker med jer lidt senere, ikke også? Okay? Ja. Kan du have det godt, du? Ja, det er godt. Det.